Med risiko for at komme til at sige, at vi aldrig har stået i en mere alvorlig situation siden afslutningen på den verdenskrig, end den vi står i og har stået i en periode, at det kan komme til at lyde for tærske, så kommer jeg til at sige det alligevel, fordi vi har stået i den sværeste udenrigspolitiske situation siden 2. verdenskrig. Ja, så jeg har sendt et brev afsted forud for mødet i dag sammen med min italienske kollega Meloni. Vi er meget, meget bekymrede for, om der kan komme massive flygtningestrøm igen, og er af den overbevisning begge to, at det vil Europa simpelthen ikke kunne klare. Vores samfund kan ikke huse de mennesker, der gerne vil være i Europa. Problemerne er for store, især hvad angår kriminalitet. Så vi skal have styrket Europas ydre grænse, og i vores øjne skal Europa nu arbejde videre med en form for nødbremse af hensyn til europæernes sikkerhed, danskernes sikkerhed, sådan at der ikke kommer en flygtningestrøm, som den vi så i 2015.